Hey guys, og velkommen til den her vlog. I dag er det tirsdag den 20. juni 2023. Klokken den er 8:01, og i dag der bliver min papbror Ludvig student. Det er mega sejt og sygt. I morgen der bliver Angelica student, hvilket også er helt sygt. Så de her to dage kommer jeg egentlig bare til at vlogge, fordi at både min bror og en af mine bedste veninder bliver student, og så synes jeg bare, det kan være hyggeligt. Ludvig, min bror, han er den første, der bliver student, så det er derfor, jeg er op så tidligt. Han kommer vitterligt ud klokken 9, fordi hans eksamen starter klokken 8:30. Han har været op i samfundsfag, og så har det været sådan en 24-timers eksamen. Men det bliver helt vildt, og min far, min papmor og mine to små brødre, de er også i Danmark. De bor jo i USA, så det er også mega fedt at se dem igen. Jeg så dem i går for første gang, så jeg synes, jeg ikke set dem i et halvt år. Det var sådan helt vildt. Der går sådan et halvt års mellemrum, hver gang jeg ser dem. Jeg skal være der sådan 8:45, og det er om 45 minutter, fordi jeg tænker lige, at det skal være der i god tid. Og det er henne på Gefion Gymnasium. Jeg har faktisk aldrig været derhenne, men jeg tænker bare, det er en lille cykeltur for mig. Så nu synes jeg, vi skal komme op af sengen, så vi kan til at gøre os klar. Jeg sætter lige mit krøllejern til, fordi så tager jeg lige sådan nogle totter og krøller dem. Jeg har nemlig sådan allerede lidt bølget hår, så for at lige give det lidt mere spil, så krøller jeg i nogle enkelte totter. Det bedste er seriøst at sådan skylle sit ansigt med koldt vand lige nu, når man er vågnet. Jeg vil lige vise jer en kombi, fordi aldrig har jeg nogensinde følt, at min hud har sådan været så flot og glowy af skincare. Jeg har aldrig kunne se forskel på sådan noget. Jeg har bare brugt det, jeg har i mit skab, og så ja, der er ikke sådan, hvor jeg har tænkt, nå gud. For det første, så bruger jeg nogle tanning drops i mit ansigt, fordi at jeg er en af de personer, der vidderligt ikke bliver sådan særlig brun i ansigtet, og det er irriterende, fordi jeg godt bliver brun på min krop. Eller faktisk, så bliver jeg allermest brun på mine ben og på min mave og min ryg. Men sådan på min chest og på min arme, der halter det lidt. Også mit ansigt. Så til det, der bruger jeg også de her drops fra Isle of Paradise. Jeg så nogen på i går, inden jeg skulle sove, og jeg kan bare se, at jeg lige har fået sådan den der lidt glød. Og den kombi, som jeg lige vil vise jer, som har givet resultater inden for en virkelig kort tid, føler jeg. Fordi jeg føler bare, at min hud er blevet så flot. Og når jeg siger flot, så er jeg sådan glowy. Det er den her creme fra La Mer Blue Heart. Og det er sådan en rigtig tyk creme. Og nu var jeg også til event med dem, men det man skal gøre, det er, at man skal tage den sådan en klat op på sin finger, og så skal man lige sådan varme den op på en eller anden måde, fordi så begynder alle de der antioxidanter og sådan noget, der er i at virke. Og så puffer man den lige bare. Og så fordi der er mange, der begyndte at snakke om sådan vitamin C serum og sådan noget der, så fandt jeg lige en i skabet, og den her, den er fra det her mærke, der hedder Marie Badescu. Det er i hvert fald den her, og ja, jeg bruger de her to ting sammen. Så det er sådan det, jeg bruger. Wow, jeg skal lige have noget vand, jeg er så tørstig. Så jeg vil egentlig bare tage nogle totter, og så krøller jeg dem sådan lidt. Nå, men jeg har kun lige et lille kvarter til at lægge makeup, så det skal lige gå hurtigt. Det bliver bare en stille og rolig hverdags makeup, fordi jeg skal også filme noget senere i dag, noget makeup, noget til en kampagne. Og jeg har lige vasket alle mine makeup børster og sådan generelt ryddet ud i alt min makeup, og det hele ligger så flot hernede. I kan lige se det, altså sådan, jeg har ryddet så meget op og organiseret i det hele. Og det har jeg faktisk lavet en hel video om. Det var min sidste mandags video, så hvis I godt kunne tænke jer at se det, så vil jeg lige linke det op i kortet. Jeg synes faktisk, det er helt vildt at tænke på, at det er 2 år siden, jeg selv blev student. Jeg blev student den 21. juni 2021. Og jeg synes bare, det er så vildt, for jeg synes virkelig, at jeg gik i gymnasiet i lang tid. Og nu er det bare allerede gået 2 år siden, jeg blev gik ud. Jeg kan også huske, at man var sådan mindre, man så folk med studenterhuer, så tænkte man bare, åh, de virkelig store, og man bliver bare ikke ældre end en student-agtig. Og nu er det bare sådan, what? Men jeg var også 19, da jeg blev student. Nu er jeg 21. Den her foundation, den er så god og let, og den er seriøst så billig, og det er bare den her Fit Me fra Maybelline, og jeg har den i farven 220. Det er en virkelig flot farve. Nogle gange så tænker jeg op, når jeg siger sådan her ting, går I så ud og sådan for eksempel køber sådan en? Det er der jo sikkert nogen, der gør, men det tænker jeg jo ikke over. Ej, han går op om 10 minutter. Oh my god. Det er for vildt. Jeg har også en vlog fra dagen, jeg blev student. Den kan jeg også lige linke op i kortet. Men det var sgu også vildt. Sådan en glowy base. Nå, men jeg vil lige lægge min makeup færdig, og så vender vi tilbage, når vi skal ud af døren. Så kan jeg også lige vise mit outfit. Klokken den er 8:35 nu, og jeg vil lige vise jer mit outfit. Så den her søde bluse, den er fra Zara. Jeg har lige bestilt den ind på deres hjemmeside. Og så har jeg de her vildt flotte beige sådan suit pants. De sidder bare virkelig godt, og de er fra Naked. Så jeg har bare nogle Adidas sneakers på. Min Balenciaga taske. Og ja, så nu skal vi ned på min cykel og cykle mod Gefion Gymnasium. Karakterer ordentligt. Hvad så, din lille lort? Tak. Tillykke, Ludvig.
chok. Nu er jeg lige kommet hjem, og jeg har faktisk også lige været i Netto. Klokken den er blevet 10:30, by the way. Og jeg skal have mig noget morgenmad, for det fik jeg ikke inden. Så jeg tænder lige ovnen. Jeg tænker nemlig, at jeg gerne lige vil forkæle mig selv med nogle skagenslapper, som jeg har i fryseren. Jeg har købt cheesy ost, så jeg har købt nogle æg, så jeg har købt en smør, mørk pålægschokolade, så jeg har købt noget Alpro yoghurt, det her det smager så godt. Så jeg har købt noget A38, fordi at det bruger jeg til, når jeg skal lave tunsalat. Og så til sidst, så købte jeg den her salami, fordi at den ser bare mega god ud. Det er sådan en italiensk salami. Så det var det, jeg lige havde købt i Netto, og det blev 170 kroner. Uden ting er så dyrt. Men jeg føler faktisk, at det bare mig, når priserne bare gået lidt ned. Det føler jeg. Så det her, det er min morgenmad i dag. Luksus. Og jeg sidder lige og ser Emilias nye vlog. Klokken den er lige nu blevet lidt over 12. Jeg har egentlig siddet her ved min computer, og så har jeg også lige facetimet lidt med min kæreste. Jeg har så meget arbejde alle de her dage, det er faktisk helt vildt, men det er jo fordi, at jeg er ved at forberede mig på, at jeg skal ud og rejse. By the way, der kommer så mange fede vlogs derfra, så det skal I virkelig glæde jer til. Det kommer både undervejs, mens jeg er ude at rejse, og når jeg er kommet hjem. Så jeg har været nødt til inde på mine påmindelser at skrive, sådan, hvad jeg skal nå at lave hver dag. Og hvis ikke jeg når at lave det hver dag, så når jeg ikke mine ting til tiden, og det sker virkelig. Så jeg har virkelig travlt alle de her uger op til. Men ja, der er lige nogle kampagner, noget der skal redigeres, jeg skal også filme noget senere og sådan noget, så helt indtil jeg skal ud og spise med min familie her kl. 18, der står den egentlig bare kun på arbejde, og så måske jeg lige kan få en lur også, fordi jeg var op lidt tidligt. Vi skal nemlig spise på noget, der hedder Elsk Mad og Vinbar, og det er faktisk en familieven, som vi kender, der har startet det, der hedder Lars. Så det er der, vi skal hen og spise og fejre min bror Ludvig, så det bliver mega fedt. Det er lige en del timer senere nu. Jeg har fået arbejdet, jeg har fået taget en lur, jeg har fået lagt makeup på ny, jeg har fået sendt en masse godkendelse, jeg har fået redigeret noget, så nu har jeg fri. Klokken den er 10 minutter i 6, og her klokken 6, der har min familie og jeg bor. Så det bliver mega hyggeligt, og jeg glæder mig sindssygt meget til at få mad. Jeg er mega sulten, så jeg synes egentlig bare, at vi skal hoppe ned på cyklen, så vi kan komme afsted. Elsk. Det her, det er seriøst det bedste syn. En dejlig, stor og ret seng. Ej, prøv lige at se, hvor hyggeligt mit soveværelse egentlig er. Jeg elsker også de her gulve, jeg har i hele lejligheden. Det er seriøst så flotte sillebensgulve. Og så er det bare så pænt med de her gardiner. De er by the way fra Sega. Jeg har ret tit spørgsmål fra dem, men de er i hvert fald fra Sega. Og så ligger Sydney her, det er min bamse. Men klokken den er 20 minutter i 11 nu, og ja, der skal jeg egentlig ikke mere i dag. Jeg skal egentlig bare sove, og så tænker jeg faktisk, at jeg løber en tur i morgen tidligt. Det kan meget godt lide at gøre. Og så bliver Angel jo student, hvilket er helt vildt. Det bliver mega spændende, og jeg fortsætter jo selvfølgelig vloggen, så vi ses i morgen. Hey, godmorgen. New day. Og i dag er det simpelthen onsdag den 21. juni 2023. I dag er det præcis 2 år siden, jeg selv fik hue på. Det er helt vildt at tænke på, at der allerede er gået 2 Oh, what? Nå, men det er i hvert fald vildt. I dag er det jo Angelica, der får hue på, hvilket er så sejt, at hun virkelig fortjent, og det bliver så vildt. Altså, wow. Jeg ved godt, jeg sagde i går, at jeg tænkte, at jeg ville løbe i dag, men det fik jeg ikke gjort alligevel, fordi nu klokken er alligevel blevet ret mange, og jeg skal også lige nå at lave nogle ting, inden jeg skal hen på Angelicas gymnasie. Så der bliver ingen løbetur i dag, men jeg har faktisk fået booket... Ej, det er så fedt. Min kæreste, jeg er jo sådan lidt i gang med sådan at planlægge den rejse, vi skal ud på. Så vi har lige fået booket Airbnb på Bali, og det er en så fed villa, oh my god. Overvej den lige. Vi har sådan en privat pool og badekar og sengen der. Det bliver sgu for sindssygt, og der kommer nogle vildt fede vlogs, så jeg skal virkelig glæde jer. Men i hvert fald, jeg skal op af sengen nu. Jeg skal lige have mig noget morgenmad, så skal jeg ned med nogle pakker, fordi der er nogen, der har købt inde på min sellout. Så skal jeg lige hente 3 pakker ned ved GLS og hjem. Arbejde, gør mig klar ud af døren. Så lad os bare komme op og komme i gang.
Okay, jeg har aldrig haft så travlt, da jeg skulle ud af døren, men nu er jeg ude af døren, og jeg havde den sygeste tøjkris eller noget. Jeg er normalt, jeg laver en vlog, når Angel bliver student. Men nu er vi kommet til Nørreport, og jeg nåede det faktisk. Men mit hår var, det var meningen, jeg sådan skulle have krøllet det, gjort lidt mere ud af mig selv, have valgt et andet outfit. Men det her, det var lige det, der lå i, og så kunne synes, det ikke noget. Ej, du var der tidligt. Jeg var der før alle sammen. Jeg skal lige sige, det er altid Aja, der kommer for sent. Det er altid mig, true. Og vi er på vej hen til Angels gymnasium. Hun gik på Niels Brock nær Voldgade, og vi glæder os faktisk meget. Hun kommer ud om et kvarter eller sådan noget. Hun har ventet på den her dag. Hej blokken, så i dag skal vi se Angelica på student. Hvor lang tid har hun ventet på det? 4 år! Jeg har også ventet på grundet af, at vi andre blev studenter for 2 år. 2 år siden. Jeg blev for 2 år siden i dag. Jeg blev for 2 år siden om 2 dage. Okay, vi er kommet ind på hendes skole nu, i sådan en flot lokale, hvor man ligesom står, og så kommer hun ud. Vi glæder os så meget, og det er hendes mor, der skal give mig hende på. Vi har flag, og vi er bare spændte på, at hun kommer. Waiting. Jeg sætter lige det her til. Nå, men det er lige en del timer senere nu. Jeg har egentlig bare fået arbejdet hele dagen i dag. Jeg har virkelig travlt her for tiden. Men der var heller ikke rigtig nogen af pigerne, der kunne sådan ses efter, fordi Angel havde planer med sin familie, og de andre havde også sådan planer. Heldigvis skal vi ses i morgen og spise sushi sammen, så det glæder mig til. Men min bror Ludvig, han ringede faktisk lige til mig og spurgte, om jeg lige havde lyst til at mødes med ham til en drink. Så nu hvor han er student, så tænkte jeg ikke lige, at jeg kunne takke nej. Så vi skal mødes hernede i Kødbyen om noget tid. Jeg tænker egentlig bare lige, at jeg vil lave nogle krøller i mit hår for lige at få lidt spil i det. Og så skal jeg egentlig bare ud og mødes med ham. Så det her, det er mit outfit. Vi har nogle sneakers fra New Balance. Vi har nogle jeans fra Naked. Blusen her er også fra Naked. Tasken er fra Gucci, købt vintage. Og solbrillerne her, de er fra Bershka. Så nu skal jeg egentlig bare i Kødbyen. Og by the way, så kommer der links og rabatkode og haul til det her næste mandag på min YouTube-kanal. Min bror og jeg, vi har sat os i Kødbyen. Vi har fået sådan noget skædeglas. Hvad er det? Det er skædeglas. Skædeglas? Det er feminine glas. Nu skal vi smage, skål. Var det godt? Ja, den er ikke dum. Der var sådan 2 for 100. Den er meget frisk. Er den? Ja, det er lækkert. Ej, Lise rammer dig godt lige nu. Gør den? Ja, så godt. Ja, tak. Du har lige fået det sidste år tilbage. Ja, så har vi lige fået sådan en starter, men den har vi ikke bestilt, så det er bare sådan noget. Med mango chutney. Ja, jeg har aldrig smagt mango chutney før, faktisk. Ah. Aldrig lige. Det smager godt. Vi har bestilt butter chicken hver, og noget lækkert nanbrød med hvidløg. Og jeg svæver, at det her det er verdens bedste butter chicken. Den smager så godt. Så nu har vi spist på Bollyfood, og jeg blev godt mæt. Gjorde du ikke også det? Hey. Jo. Ej. Really nice. Det smagte faktisk fucking godt. Men nu er vi på vej hen på Gorilla. Vi skal lige have en drink mere. Det bliver hyggeligt. Skal fucking shots. Nej. Ej, og tjenerne de kom med sambuca shots. Og så var han sådan, jamen bartenderen har overtalt mig til at tage et shot mere. Så kom han lige med 3 shots, og så skulle vi sidde der og bunde alle 3. I don't know why, men jeg tror det er fordi han har hue på. Drinks, og den her gang er det en eller andet. Og det der, det er lige en tequila shot. Okay, okay. Puh, helt ulækker, mand. Puh, helt ulækker. Tak dig. Du var ved at lave gag, men du gjorde det ikke. Ah, nej. Og hvad har vi fået her? En hyldeblomst lemon? Jeg ved ikke, det er så god. Hvem har du fået det her? Jeg har fået dig. I julegave? Ja. Du leder bare efter den sådan her. Men det er mega flot. Tak. Sådan. Klokken den er blevet midnat nu, og jeg ligger i min seng igen. Det har været 2 mega hyggelige dage, og jeg er glad for, hvis du har set hele vejen hertil. Jeg håber, at du nød det. Hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv student. Så ved jeg nemlig, at du har set hele vejen hertil, og det vil jeg selvfølgelig takke dig for ved at like-reacte din kommentar. Men i hvert fald, jeg vil ikke måtte sove nu. Jeg er træt. Så tusind tak, fordi du så med, og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer og på næste mandag. Husk at like den her video, og hvis du ikke abonnerer på mig i forvejen, så kan du jo frit gå ned. Og gør det. Vi ses.